We're about to dive into part two of the Helgestrand documentary. What I want you guys to know is that I have experienced all of these things firsthand. They will stop at nothing to silence you. They will ruin your personal life, your reputation, your business. They will stop at nothing to hide and guard their secrets. Hun tør ikke stå frem med navn, for hun frygter, at det vil skade hendes karriere, hvis hun udtaler sig negativt om Andreas Helstrands træningscenter. Men hun har sendt os flere udførlige beskrivelser af, hvordan hun så heste blev behandlet. Hesten bliver udsat for mishandling i, hvad jeg husker, som over 35 minutter. Den får så mange slag på bagparten. Af den grund kan du se de mange striber, hesten har hen over bagparten fra pisken. Den prøver gentagende gange at bakke eller løbe væk, og hver gang får hesten voldsomme ryg og træk. Efter episoden bliver vi kaldt til møde og husket på vores tavshedspligt. Rytteren er efterfølgende stadig voldsomt hård ved hestene. Episoderne, som rytteren skriver om, foregik for et par år siden. Men Rebecca har også hørt ansat fortælle om mærker og striber efter piskeslag. Jeg talte med en groom her i morges, som fortæller mig, at hun har set samtlige heste blive det, hun kalder selv for mishandlet. Ved at rytteren bruger sporene og pisken og klædetøjlerne for hårdt og for meget. Og hun har primært set, at hestene kom ud efterfølgende med sår og blod efter sporene og piskemærker. Bliver ikke fanget på kamera, hun hesten på staldgangen og filmer nogle.